okay. Nej, det har været en lortedag. Jeg har ikke tid nu. Kan vi ikke tage det senere? Du er egoistisk. Du ved ikke, hvad det vil sige at tænke på andre. Og du bruger det alt sammen som en undskyldning i, at du har en depression. Jeg er ked af det. Der er ikke mere, jeg kan gøre for dig. Hvad mener du? Far, der er altså noget matematik, jeg ikke rigtig kan finde ud af. Kunne du ikke lige hjælpe mig? Altså for helvede, Alexander. Tror du ikke, jeg har andet at lave, end at hele tiden at holde øje med alle dine åndssvage tossestreger? Du kan jo fandme ikke finde ud af en skid, din møgeunge mand. Hvornår fanden bliver du voksen? Altså helt ærligt, her kommer man og skal bare lige have sådan et par småsyser. Og så kommer der og spørger mig om alt muligt skolelort. Rend af helvede til med dig, knæk, og find ud af det selv. Jamen, har du bare 5 minutter? Du står jo alligevel og drikker. Nu er det fandme nok, din dumme knæk! Nalle, er din søn nok den største sønbuk? Det her, det var blot få eksempler. Men du har gang på gangen udvist, at du ikke kan være medmenneskelig. Og derfor ryger du herhen. For vi har ikke plads til sådan nogle mennesker, der ikke tænker for andre, men kun på dem selv. Jamen vent. Vent. Jeg vil gøre hvad som helst. Bare sig det. Jeg vil give dig en chance til. Men kun den ene gang. Du kan starte med at undskylde til din søn og håbe for tilgivelse. Okay, hvis det er det, der skal til. Alexander, kom her ned nu. Alexander. Hvad er der? Alexander, du må virkelig lytte til mig nu. Jeg er virkelig ked af at have været sådan en dårlig far. Jeg håber, du kan tilgive mig og give mig en chance til. Okay, den var svær. Lad os prøve.